pumpede mig selv op, for du bad om en rullekrav-battle. Jamen, jeg synes bare, altså... Jeg tror bare godt, jeg kan gøre det bedre end det der. Det tror jeg så ikke lige, at du kan. Men okay. Lad os få det afgjort en gang for alle. Nu er det nemlig blevet tid til en vaskeægte rullekrav-battle. Er I klar? Ja! Perfekt, så tænd lige musikken. For så skal jeg fortælle jer alle sammen lidt om min rullekrav. Okay. Man kan vist roligt sige, Nabia, at jeg er den med højst rullekrav i byen. Og det skal der ikke være nogen tvivl om. Jeg tror sgu bare ikke så fint. Så jeg fortæller lidt om, hvordan folk reagerer, når de ser mig. Når jeg går en tur med min rullekrav, så siger folk, hey, prøv at tjekke den der rullekrav. Det æder mig med en mega flot rullekrav, som hun har på hende der. Og det siger de, det lover jeg dig. Når folk ser min mega flotte rullekrav, de siger, hvor langt kan den rulle op? Den der rullekrav, den kan rulle helt op til halsen, min rullekrav. Prøv at tjekke min rullekrav. Ja, tak. Jeg synes ikke, det er særlig langt, det er jeg synes, det er rimelig langt. Prøv lige at tjekke det her. Hvad gør du nu? Hvad er nu det? Hele vejen op. Hertil. Altså, det synes jeg måske så ikke lige, vi har planlagt. Fordi når jeg går en tur med min rullekrav, så spørger folk, hvor kan man få fat i sådan en fed rullekrav? Det er med den allerflotteste rullekrav, vi nogensinde har set. Og når folk ser min mega seje rullekrav, så vil de vide, hvor langt den er, den her rullekrav. Kan jeg godt se, det er den allerførste rullekrav, I nogensinde har set. Ja. Altså, jeg vil bare sige, at den er okay og sådan noget, men det er jo ikke, altså... Det er meget langt, og det kan jeg da godt se, men... Åh, I to. I glemmer vist noget. Hvor kommer det fra? Hvem snakker nu? Ja, prøv lige at kigge herovre bag tæppet. Fordi når jeg går tur med min... Det er med den flotteste rullekrav. Den aller længste rullekrav, vi nogensinde har set. Så I kan godt gå hjem i jeres rullekrav. For vi har den aller længste rullekrav. Hey, folkens, hvad siger I til min rullekrav? Er den ikke bare fedt? Altså, hvem er det der? Hvem er du? Er det dig, Bubber? Ja. Prøv at, det er jo ikke dig, der synger. Jo, det var det du da. Du kan ikke komme og afbryde vores sang, når det ikke engang er dig, der synger. Jeg har også mikrofon med og rullekrav. Jeg kan da godt synge. Men det er jo ikke dig, der synger. Så syng en skala for os. Hvis det er dig, så må vi høre. Bare vi det? Høre. Ja. Altså bare det? Ja. Okay. Men det er jo ikke dig, der synger, Bubber. Hvordan kan du vide det? Det kan jeg da se, det kan jeg da høre. Det, det kan jeg da også. Det er jo, din stemme lyder ikke sådan der. Så syng en sang. Så syng lige Peter Edderkop. Skal det være den? Ja, bare syng en sang. Okay, det kan jeg godt. Så synger jeg på nu. Altså, jeg tæller til tre, siger nu. Det er fint, bare syng. 1, 2, 3, nu. Lille Peter Edderkop kravlede op ad muren. Prøv, det er for eksempel. Det er ikke dig. Det er løgn. Det er jo ikke dig. Jamen, du kan da høre. Ja, du synger da ikke sådan der. Hvad var det der? Hvor hvem er det der? Hvem er det? Hvem er det? Hvem er du? Hvem er det, der står lige derovre? Hvem er du? Hvem er du nu? Hvem er dig med rullekraven? Lad nu være, Sofie. Ja, det er dig, vi kigger på. Prøv lige at rulle rullekraven ned. Lad nu være. Ja, den der. Den skal helt ned. Hør ikke op i detaljen. Hvorfor står det... Silas fra Turbo Weekend derovre? Det gør han jo også. Ej, det er altså... så uncool, Silas. Det er så uncool, det der. Ej, Silas. Ej, Bubba. Det er snyd. Prøv at, det er mega snyd. Prøv at, det ser ikke fedt ud, eller? Ej, det ser vildt dumt ud. Underligt. Den er alt for lang. Prøv at, altså, pisse ud af vores sang. Nu kan I begge to gå. Ja, men nu tager mig og Nabi af den her. Mænd er i forvejen bedre i rullekrav end kvinder. Det er overhovedet heller ikke rigtigt. Nej, det er heller ikke rigtigt. Prøv at, vi tager den her fra. Ja. Nabi, jeg kan lide din rullekrav. Jeg elsker din rullekrav. Perfekt. Så går vi sammen ned gennem byen med begge vores rullekrav. Det bliver for sindssygt nu. Så gør vi det. Kom nu, nu går vi en tur i vores rullekrav. Fordi den bedste form for trøj, det er rullekrav. Ja, godt. På en rullekrav. Sådan! Og sådan laver man en vaskeægte rullekrav.